Jeg har hørt det mange gange. Der er ikke forskel på de nye biler. De ligner hinanden. De kører alle ens. Måske er der noget om det, men et sted er der stor forskel, og det er på nybilsgarantien. Og hvorfor skulle man som nybilskunde have tillid til en producent, som kun giver kortvarig garanti på sine biler? Det er altså værd at holde øje med garantiens længde, men også garantiforholdene. Det kan have stor betydning også, når du skal sælge din bil. Det kan give flere penge for din bil i sidste ende. Købeloven i Danmark, den kræver ikke, at et produkt bliver solgt med garanti, men med reklamationsret. Der skal minimum være 2 år, og de første 6 måneder, jamen, der er det altså op til sælger at bevise, at produktet har fejlet noget. Efter de 6 måneder, altså de resterende 18 måneder, der er det op til kunden at bevise, at produktet har været behæftet med fejl fra start. Men intet bilmærke og ingen ny bil kommer med reklamationsret i Danmark. De kommer alle sammen med garanti, som jo generelt er bedre end reklamationsretten. Garanti er noget, den sælgende part, altså i det tilfælde bilimportøren, vælger at give med, men den kan ikke tilsidesætte reklamationsretten. Nybilsgarantien er derfor forskellig fra bilmærke til bilmærke. De kan nemlig strikke den sammen, som de har lyst til. Nybilsgaranti, som også ofte kaldes fabriksgaranti, den dækker altså elektronik og mekanik. Den kaldes altså også ofte mekanisk garanti. Udover den, jamen, så er der separate garantier for lakken og for rustgentagning, altså hvis rusten på et tidspunkt skulle gå igennem pladerne. Den er typisk en længere garanti end selve den mekaniske garanti. Europæiske bilproducenter yder typisk kun 2 års garanti på motor og mekanik, mens japanske mærker typisk giver 3 års garanti. De sydkoreanske mærker Hyundai og Kia har for ca. 15 år siden overhalet alle de andre. Hyundai med 5 års garanti uden kilometerbegrænsning, Kia med 7 års garanti og op til 150.000 km. Kinesiske bilmærker som MG og Aiways er også foran europæerne og japanerne med hver 5 år. For nylig har Toyota taget et stort skridt. 10 års garanti på bilerne, og det gælder også bagudrettet for biler, som endnu ikke er fyldt 10 år. Men, nybilsgarantiens længde er ikke det eneste, man skal holde øje med. For i og med, mærkerne kan strikke garantierne sammen, stort set som de har lyst til, så kan der være store forskelle på, hvad de dækker og hvornår de dækker. Så der skal du altså kigge meget nøje på garantibeskrivelsen. Og det kan ikke kræves, at en bil den serviceres på et autoriseret mærkeværksted, for at garantien den opretholdes. Du kan simpelthen få den serviceret på et hvilket som helst frit værksted, så længe det foregår efter de forskrifter, som fabrikken har sat op. Men den nye 10-års garanti hos Toyota gælder faktisk kun ved service foretages hos et Toyota-værksted. Det kan Toyota dog først kræve, når fabrikkens egen garanti på 3 år er udløbet. De øvrige 7 år, det er altså en anden historie. Og så dækker nybilsgarantien ikke nødvendigvis alle dele på en ny bil. Sliddele, som også omfatter blandt andet bremseskiver, støddæmper, sædebetræk, pyntelister, batteri og meget andet, kan være undtaget, som de ting og mange flere er hos for eksempel Aiways. Nogle bilmærker, de er mindre direkte i deres udsagn, så de kommer bare med eksempler i deres garantiforhold, altså i den brochure eller det skriv, du kan finde for eksempel på nettet eller hos forhandleren. Det gælder også Hyundai. I stedet for at have 5 års garanti på radio, navigation, infotainmentsystemet, så er der kun 3 års garanti på det. Med elbiler og PHV'er er der nye ting at holde øje med i forhold til garantien. Batteriet i en elbil har typisk længere garanti, men det er vigtigt at se på præcis, hvad batterigarantien dækker. Er der en fast grænse for, hvornår batteriet er for ringe? Eksempelvis med Hyundai Ioniq 5, hvor batteriet op til 8 år skal holde mindst 70% kapacitet, når værkstedet tjekker state of health, batteriets sundhedstilstand. Men hvis du forelsker dig i en ny bil med kun 2 års garanti, så er det ikke nødvendigvis en katastrofe, fordi mange mærker de tilbyder en udvidet garanti op til 4 eller 5 år for ganske få tusinde kroner mere for hele perioden. Hos Citroën der hedder den udvidede dækning Safe Plus, og den går på en 1, 2 eller 3 års udvidelse. Og over 5 år, altså i alt 60 måneder med 45.000 km samlet, så koster det 3795 kroner for hele perioden. Med den udvidede garantidækning, der kan mærkerne så gå ind og kræve, at bilen den skal serviceres på et autoriseret mærkeværksted. Og det kan jo være en ulempe i forhold til prisen. Der er med andre ord rigtig mange grunde til at kigge på nybilsgaranti, når du kigger på ny bil. Så i stedet for kun at være opmærksom på pris og udstyr, så skal du altså også kigge på garantiforholdene. Bilmærker, som yder en lang garanti på deres nye biler, så altså Hyundai gør det med 5 år, jamen de kræver ofte, at bilerne serviceres årligt, mens andre biler, jamen de ser jo selv til, eller lærer typisk gå måske 2 år. Det kan altså medføre højere omkostninger, og ved at komme det til livs, jamen der kan du altså tegne en serviceaftale. Det koster selvfølgelig også nogle penge, men altså godt givet ud i længden.